People in there's a heart. So we started from, my name is Louise, and I'm Bolette. Okay. Hi. Mine. Hi. Sådan. Så har vi gået ind i. Hi. Det var lige der, så mærkeligt. Hej. Jeg mener mig om, da vi skulle indspille det der. Det er jeg er ikke så god til sådan noget, jeg. Så, er vi der? Ja. Hej. Det lyder simpelthen så grimt. Kan du klippe det samme hej. Hej. Hvor starter mig name nu? Hej. Hvor starter jeg? Hej. Så er vi så langt. Den var bedre end den første. Ja. Skal vi starte forfra? Ja. Hej. I'm Louise. And I'm Bolette. We're sisters, and together we started Bobber. Isa! Jeg kan ikke... Jeg var så grinende. Den er der altså i take one. Den anden var der.